I klar? Promotion, guld 2. Ja. Ja. Synes, så. Det lyder meget lavt, det er selvfølgelig meget rart for jer. Du var også bare god gård, men det var helt fucked. Helt fucked, helt fucked. Hvad hedder det? I går virkede det meget godt med dig som ranged, og mig som specialist, og Morten som support. Som en tank. Ja, så tænker bare, vi gør det samme igen. Han er bedre support, synes jeg, Morten. Så, altså, han spiller ret god for at sige. Cursed Hollow, kæmpe bane. Hvad har vi lyst til der? Cursed Hollow, der går jeg nok Tracer. Der går du Tracer. Hvad tænker du, Fred? Er det en Avatar, så er han god med det? Ja, det er faktisk ham, jeg sidder og trykker på, men der er ikke lige... Vi er venter. Waiting for players. Ja. Der er nogen her, der spiller på en Gatorf. Sådan der. Så, jeg kan bare banne... lige den. Avatar. Jeg har, okay. Kan jeg ikke lige gå ind og se, hvad for nogle heroes, der er højst på lyset? Hot slugs. Det har okay. Ja, det er bare, det hakker. Hvis jeg er bange for, at det hakker. Så nu man lige gør sådan her, så får man... 7 dage, den der, den der. Alle leaks har vi gode. Alle maps. Sådan der. Hold godt. Butcher, han har jo ryddet sig. Han er stedet meget. Samuro er også rigtig god altid. Jo. Gaslås ikke, vi skal spille ham. Hvad skal vi... Det bliver varmt. Det bliver bare, det hakker. Så skal vi op den måde. Så skal vi sur. Ja. Men jeg tror faktisk, jeg går Valle i stedet. Åh, hvorfor? Hvad skal... Nå. Min computer for det. Altså, det var meget godt med Gas Low sammen med Abba. Men så er det, om vi synes, vi tænker nok. I hvert fald brug for at tanke Pixie sidst i hvert fald, fordi at, det her er meget squish. Lad os lige se, hvad de har. Det er vigtigt, at vi... Det er vigtigt, at de er med, ikke? Han vil gerne køre Anu. Det er rigtig godt at vælge ham inden. Man kan se, at Finn har noget spillet dem. Den er god af ham der. Det er mig, der skriver glade ting til folk. Min grafik vil bare slet ikke loade på Kael'thas. Du spiller op sådan en skralde PC, eller hvad? Nej, jeg kunne sagtens loade Johanna og sådan noget. Det er bare lige Kael'thas, der ikke gad at loade en af grund. Hvad siger... Hvad har vi lyst til at... Er det her, der er det bedste? Skal jeg køre Sonja i stedet for noget mere frontline? Eller... Ja, det kunne måske være meget godt. Nej. Det er sådan lidt med... med Abba der, ikke? Han er jo god. Jeg er mere rolig ved... Begin. Ja, det er fint. Godt, så kan vi ligesom se, hvad de tager. Hov, skal jeg ikke til at bande eller hvad? Det skal jeg nok. Hvem vil vi ikke spille imod? Er vi bange? Modstandere. Ja, modstandere. Mhm. Det er sådan bare, at du skal bande deres exile. De mangler en support. Support. De mangler en support og noget auto-attack damage. Ja. Og vi har Valar. Og vi har vores... Er vi bange for Tracer? Jeg er ikke bange for Tracer. Nej, det er vi ikke godt. Ikke rigtigt. Og alt burst og alt, det kan Aureal bare fjerne med sin ulti. Er det Uther eller er det Brightwing? Rhaegar? Jeg tror ikke, det er Rhaegar. Jeg tror... Uther ville nok være rigtigt nok. Ja. Eller Brightwing. En af de to. Så Uther er klart lidt så spillet, men Brightwing er nok lige den bedste på den bane her. Ja, det tænker jeg også.
Men chancen for, at de vælger Uther er større, end de vælger Bygwin, tror jeg. Det tror jeg også. Vil vi helst have Gaslof eller Sigara med? Gaslof. Gasluffen? Ja, jeg tror også, han er bedst. Der kom noget semi-auto-attack damage. Jeg synes stadig også, at Anubarak er god. Anubarak er ret god. Også mod Genji, jo. Ja, mor. De løber hurtigt rundt med Lucia. Vi kunne måske godt bruge noget, der er lidt slow. Så vi faktisk kan fange den der Lucio, og nu kan jeg jo ikke rigtig chase ham. Alle mine turrets kan slowe. Kan jeg sætte den til, i stedet for at den rammer alle, så dem de rammer slower. Er det det her vi gerne vil? Jeg kan også køre Stitches, hvis vi ender at have en vild frontline. Nej, tror jeg ikke. Ikke på den her bane, tror jeg. Det kunne jeg tror, vi mangler follow up, så skulle jeg spille en mage. Nu er det her, vi har. Ja, det er også lige meget med at have en mage, når vi ligesom har det der Aureol, jo. Nå, men vi overlever nok. Ja, men dig og Aureol, de kører godt sammen, så det er fint, ikke? også en mage mod Genji og Lucio, det er bare ikke særlig godt. Nå, nej, det er rigtigt. Altså, Gaslow har ikke så meget mod at blive dived, jo, fordi han løber rundt om alle sine towers, ikke? Ja, præcis. Genji, han kommer bare, så skal jeg nok skyde på ham. Og både Kilthas, Lucio, Johanna kan trigger min ekstra bomber thingy. Og Ghost. Det der Ghost 1D, C2, det synes jeg altså ikke før. Vi spiller simpelthen mod en Platinum-spiller. Det gjorde vi faktisk også i går, Frederik. Det var ikke særlig farligt. Synes faktisk, jeg synes, det gik meget godt i går. Vores tre sidste kampe i vandet, vi vandt dem altså rigtig stort, synes jeg. Der var smæk på. Vi skulle ikke carry mig, kan man sige, så. Det var selvom vi havde Morten med. Og Morten, han var... Hvad han? Guld 1 også? Ej, sølv 1, mener jeg. Kan det ikke passe? Lå han ikke i promotion til guld? Det passer meget godt. Ja, det. Så... Men vildt nok, det enten for... guld eller promotion til silver 1. En platinum er der. Det må være ja. Dig kødfar, der trækker op til platinum, og det der sker. Jo, ja. Shit, det kan vi godt prøve. Hvad har du sidste sæson var jeg jo der guld 2 eller et eller andet. Og det er nice. Hvad er din win procent det her? Indtil videre... Fuck, jeg ved faktisk ikke, hvor mange jeg har tabt. Er du med på noget game? Jeg har spillet 7. Jeg tror jeg har vundet. Jeg har vundet 5 ud af 7. Det var den tabte 2 kan jeg fortælle dig. Det passer meget godt. Ved du, Magnus, ved du godt, når Genji han går ind, så fyrer han sådan en skjold af, der var 1,2 eller sådan 1,25. Det var 0,75 sekunder. 0,75? Ej, det var længere end det. Ja, det er også lige meget. Ja, ved du godt, han vil gå ind og lave den der skjold der, til at starte med. Det er bare for at fortælle dig, Magnus, at du skal ikke fyre din QWEQ kombo af i skallen, hvor man tager noget skjold der. Hvad, hvem? Nej. Genji. Ja, på Genji? Nå, ja, okay. Når han går ind, så laver han sin skjold. Ja. Så skal man lige... MVP. Nej, jeg har ikke taget mit nye mount. Nu bare kan lige lidt bagved bare ikke være lige opmærksom. Det. Og hvis vi prøver, at vi ikke bliver swapped. Den her, jeg scouter lige lidt herop. Der er ikke noget. Cool. Fuck me, man. Lækker jeg. Jeg lækker mega meget! Hvad sker der for det? Altså, jeg tror dårligt, jeg kan fortælle dig, om du lækker. Det er også forvirret. Ej, Genji har lidt skarpt på tæt. Smadrer bare hende af, fordi jeg har jo lidt en bombe der. Ja. Jeg går hjem og så... Ej, hvor er det? Altså, folk er nødt til at kigge lidt på, hvor det er, de går henne, fordi når den spreder sig, så spreder den sig altså gør meget damage. Ja. Det vil vi gerne prøve at undgå. Nå, men hvad er det ikke med? Det kan ske. Ej,
Ej, vi tabte da heller ikke, Mitch. Nej, det var også det. Vi har stadig nogen til at conteste. Det er... Nej, jeg har virkelig meget lag. Du har en ny computer, jo. Fanden. Noget bedre internet. Køb noget bedre internet. Jeg har aldrig rigtig internet, nej, nej. Du kan ikke bruge det der Ungobongo internet til noget. Fra de varme lande. Ja, lige præcis. Er Genji et problem deroppe, eller hvad? Ah, nej, jeg får gerne slås nu. Åh, okay. Jeg må gerne komme over lige her. Jeg var mærkende lidt så dive nu. Var det. Den her Oriole kan vist meget godt lide at bare stå på. Gather tribute and earn my favor. Hvad fuck var det, hun brugte alt sin energy på? Nå. Try me. Jeg kommer ned, der er ingen Genji, han er langt bagud. Er han langt bagud? Cool, så rykker jeg indad. Ja. Hjælp mig mod Genji. Ja. Er rolig. Jeg tager lige en zipper. Der er købt altid om bag. Jeg kommer lige op bag mig. Det var ikke så smart. Det var rigtig dumt, Jo, kæmpe laser af. Kæmpe laser. Øj, det var kæmpe laser. Jeg har meget lidt mana. Vi tager ham nu. Han har ikke noget shield op. Hvordan ramte den der mig? Hvad var det for noget? Bare så du kunne lære det. Og drengen skal være så med Anna. Jeg sagde hvordan, ikke hvorfor. Vi har fået den her. Team Spirit. Titan. Mit daddy, du har styr på det der. Det kan jeg bare se. Nej, det har jeg overhovedet ikke. Jeg så overhovedet ikke, hvad der var, der skete. Ej, døde du? Ja, jeg døde. Oh, jeg forstår det ikke. Han hvad? Han trak mig igennem en minion, jeg forstår intet. Ja. For fanden, den tropper lige igennem. Det er kun heroes, der tropper. Nå, okay. Ja, det kunne man måske have brugt en lille smule viden. Ja, men vi kan godt... Så er vi jo bare enige om, at så er du ikke Team Cat. Nej. Jamen, jeg har også en kongekrone på, det må da betyde et eller andet. Jeg tror, det er en prinsessekrone, Frederik. Ja, det er jo en pige, der har givet dig. Ja, det ligner lidt en tiara. Prøv her, vil vi hellere have, at jeg slår folk, end jeg giver mere skade? Ja. Det vil vi faktisk ikke. Det er ikke lige meget, om du slunger folk. De fleste af vores team faktisk kommer til at være rundt om objektet. Jamen, hvis folk løber langsomt rundt om objektet. Altså, jeg synes, det er vigtigt, fordi så kan sådan nogen som Lucio ikke bare løbe rundt, uden at blive ramt af nogen som helst ting og sådan noget. Ja. Jeg tror også, det bliver meget godt. Fuck me. Åh, der er objektet for drenge, skal jeg vide noget. Jeg lægger alt for meget til at holde her. Så kan du ikke være team captain. Nå, så fra ikke ny team captain. RIP. Jeg tror, at vi tager den vigtige at lave sammen til at spille, så vi har lidt af hunden. Jeg autotaker sig. 2-for-1, baby. Ah, nej. Ja, nu var den sgu da bare lige herovre. Ja, det er ikke. Prøv at se. Ej, jeg kan lide. Det var rart, at han kunne smitte os alle sammen. Det var vores træk. Vi tager Lucio. Jeg skubber, og det er ikke det der fisk der. Jeg skal have glow. Jeg går midt lane. Jeg går på. Du kan bare fisk væk, ja. Det er mig, der bestemmer midt.
Undskyld mig, aggressivt. Nej, du må faktisk godt redde mig. Jeg ombestemmer mig. Tak. Dejligt. I'm going. Fuck, hvor er jeg alligevel god til det her spil. Woo! Bang, kan vi gå boss nu? Er det en mulighed? Det er ikke vel? De mangler en spiller. Ja, vi går tribute i stedet. Tredje tribute er bedre end boss. Ah! Ja. Hvor er tributen henne? Ja, der er en kæld, der ser dig gerne med dø. Vi skal også få et tribute, når vi... Ej, jeg er rodet helt rundt. Undskyld. Vi webcam venter lige, og nu kan man se jer nøje. Det har du vel forhåbentlig ikke med på videoen. Hvor er det sindssygt. Well done. Fuck, så skal der skubbe. Okay, går du top, William? Ja. Vil Sogi anlægge sig for, hvad hedder det? Jo. Selvfølgelig skal vi det. Jeg smutter botlane. Nej, faktisk, jeg bliver med Aurel her. Kan du gå botlane, Flad? Hvad er det over mig? Jeg kan godt, du går botlane. Yes. Så er der Robo-Goblin med andre, så okay, du pusher hårdt ind top. De kommer så alle sammen top. Løb, William! Vi går tilbage, vi kan tage boss. William, hvorfor er det, du sover og slår på den her, når du fordi, ved, de er sådan, jeg skulle lige se, om du gør. Ja. Det sagde jeg jo, de gjorde. Ja. Stol på teamkapten. Prøv at se. Så bare lige vise dem, at de kunne slå mig ihjel. Jamen, vil vi kælder push i den anden lane, eller? Det vil vi. Vi vil gerne lige gå mid lane. Vi vil gerne gå mid lane og lave lidt raballer. Jeg synes også lige, vi skal udnytte det her. Du kan tage dig en camp, William. Nej, jeg vil ikke tage camp. Jeg vil skubbe. Når der... Du har ikke tid til at skubbe. Prøv se her. Så har han brugt sin ulti. Det er dejligt. Det var da nemt nok. Så kan vi ikke gå alt muligt. Det er også bedst, at jeg bare camper den, og jeg lægger sådan noget. Ah! Jeg kom til at slå bunden på, ikke godt? Det gik ikke særlig meget ud, den der pose der. Jo, vi gjorde. Vi fik et fort okay. Top og bot. Ej, både top og bot. Nu stopper de. Gider ikke den der negativitet? Nej, det gider sådan noget. Jeg dør ikke, hvad? Ja tak! Det der, det var et godt turret, du lige havde sat der. Hvorfor står der, at jeg har sådan nogen el? Fordi de turret, der står derude i busken. Hvordan? Jamen, så kan vi gå bare sådan. Eller vi kan lige efter vinde 5. den her teamfight først. Skal jeg være med derude? Ja tak, vi fik Lucio. Ja tak, og så tager vi Kael'thas. Hvad spiller I bare mod? Prøv lige at se, hvor slow han er. Så kan jeg lige smide sådan en og slow også. Det der slow var helt fantastisk. Det der, du havde jo sat et turret i busken, som også dræbte ham der. Og det der slow gjorde bare, at det var så nemt at skyde ham. Det gør jeg fra nu af. Jeg slower bare det hele på nu af. Det er det bedste. Det bliver for godt. Der er tribute snart, har folk fuld liv og mana, eller er I bare gang med at smadre hele lortet? Ja. I bare gang med at smadre hele lortet, tror jeg. Lad os retreate, vi kan måske lege lidt rundt og tage nogle mercs, det har William allerede gjort. Ja, vi kan også styrke det. Ja, det gør det. Tør at stjæle deres? Nej, kom herop. Der er meget brug for noget hjælp. Der var en eller anden, der bare valgte at løbe ind i mig med en living bomb. Hvad fuck var det? Nu kommer gaslov, og han gider ikke. Han slår mig til. Shall we see who gathers enough to do this time? Spørg om den måde, siger han. Nej! Nå, der blev jeg outplayed, kan jeg godt sige. Ej, han får da se det der. Nej! Hvor er de tæt på? Det er jeres falske forhåbninger, William. Jamen, prøv at se, hvor jeg kører herinde, ikke? Du sagde, han gider ikke. Du sagde, William gider ikke kigge på det der. Vi skal slå på folk. Og så gjorde vi det, og så døde. Nej, jeg slog dem da ihjel. Jeg kører 3-0, jeg ved ikke. Der er ikke nogen, der er død. Jeg kommer bagfra. Det bliver godt.
Jeg stopper deres tur. Kan du slås ham? Åh! Der kommer jeg! Jeg tager den! Fedt om jeg har navnet her. 2 for 1 sale! Det er meget godt. Så laver vi gruppemobning heroppe. Op. Ja. Så nu tager vi boss. Boss. Gør vi det? Ja, vi gør. Yes. Det var et godt shot call, det der, William. Tak. Du må gerne være gruppekapten lidt længere. Tak. Du har fået 4 minutter. 4 minutter, så skal der være endnu et godt call. Så det er simpelthen vores 5 minutter, at du skal være gruppekapten. Ja, det er meget demokratisk, vi skal have skift, så er det forholdsvis tid. Og så løber vi bare ned til deres. Jeg går altså kun ind på enevælde. Nå, så okay, så kører jeg enevælde. Ja, og jeg er leder. Og vi kan ikke tage deres, vi venter på næste studio. Vi bliver lige level 16. Vi pusher bare hårdt ind her midt, og bliver level 16. Nej, vi tager bare deres, kom så. Nej, det kan ikke nå, der kommer en ny studio. Okay, vi dræber nogen i midtlane, og så, ja. Så gør vi det. Tak for det. Gør du ikke mod mig, eller gør du ikke mig? Og ja, vi er alle sammen blindet, vi har ikke så meget skulle have sagt lige nu. Nej, det er ikke så. Nej! Yes! Okay, jeg tror lige vi skal hjem en gang. Er du med for det? Ej, jeg leger. Jeg er meget hjemme. Jeg går hjem. Det er farligt det her. Ligesom vores tribute spawner. Jamen jeg er meget lav på ting også her. Jeg er lavere end du er. Jeg er faktisk 0 liv lige nu. Åh, jeg kom til at tage den forkerte perk. Eller trade, eller hvad man skal kalde det. Var du så lige sammen med Jens her lige nu? Det nej. Gør jeg ikke, den her Nubarak fanger ham jo ikke. Nå, i øvrigt så er vores boss pusher helt lortet ind top, så... Jamen, de har jo ikke lagt mærke til det, så det er godt. Vi tager deres boss nu. Ja. Men det skal gå stærkt, ikke? Fordi vi kan godt finde på at komme her. Den her Oriel, mand. Heal nu mig! Mig! Ja, de kommer allerede der. Fuck nå. Me! De kom med speed boost, der var ikke så meget, jeg skulle have sagt. Nej, du er gale. Nå, det skal jeg droppe det der, de skal tage cam, tror jeg. Ellers var ham der ellers, vel? Ja. Så ham der også! Ej, Frederik går så deep. Tag dem alle sammen, Frede! Hvad laver du? Ej, tag det ud, nå. Det er fedt. Hold, jeg vågner med 5%. Ja, så skal I lige vente på, at de er færdige med at spille. Men også i forfors. Ja, men også to. I skal jo ikke dykke sådan der. Hvad med Aurel? I skulle bare lige have ét kill, og så skulle I gå. Ej, hvor er det sindssygt, det der Fred. Fang ham så. Spir. Fred, kom nu. Fuck, det var epic, man. Det var ikke team captain material. Jeg kom lige op. Defender boss. Nej, Fred, det var ærgerligt. Så blev du ikke team captain alligevel. Det kunne du lige være blevet der. Bare fordi du kun... Jeg spillede 2 mod 5 i 10 minutter. Det er ikke nok. Man kan jo godt tro, så er man ikke teamkapten og søge. Nå, men der er en Phoenix her. Jeg har ikke så meget, skulle have sagt. Kom nu her. Hvis vi får den der, og hvis han lige havde stoppet ham der, så ville vi fået den der. Skal nu bliver at finde en curse, eller hvad? Ja! Nej! Hvad skete der? Hvornår bliver finde en curse, skal jeg lige have? Og lige vil du have kommet ud. Hvorfor backede du, William? Hvad er det her for noget? Hvad? Noget tøse noget? Laver jeg ting ikke noget? At du backer, når de er cursed? Du har lige spildt et halvt minut. Jeg har lige fået både Artanis og Genji til at stikke af. Så må jeg altså godt lige gå hjem og lige have en lille... kop til kaffebær på fint. Og det er ikke noget ved at folk til at stikke af. Du får 2 minutter. Jeg kan jo ikke fange nogen, der ikke vil... De kan jo gå fra mig, mand. Vi har skåret din teamcaptain-tid ned på grund af det der, William. Ja. Du har nu 2 minutter tilbage til at lave et nyt plan. Ja, jamen jeg er klar. Jeg tager helt bot her. Jeg har meget brug for hjælpen midt. Jamen så må du snart med den stykke i dag. Au! Bare brug for hjælp, Tom. Boss. Toppen, dig er jo. Gaslop gider ikke mere. Jeg stod bare stille, indtil Kaptus Sarah var ramt i slaget.
en ting, der hedder. Altså Killfast ham der? Killfast, jeg ved ikke, hvad det gjorde. De hedder alle sammen et eller andet med Kjell, Kjell. Man kan jo ikke kende forskel. Det er, det er ligesom asiater. Ja. De er alle sammen noget med... Jungtung Ming. Lige præcis. Så har man questen. Så klarer jeg min nu. Ikke så meget pæls. Så har mange bare en egen quest. Vi må gerne med i klubben, ikke? Tag min camp, cool. Hvorfor? I skal ikke til camp, skal I så? Bare som 10 sekunder. Vi vil gerne lige være 20. Det klarer du, Frede. Kan du, så, kan du ikke få os 20? Nej, det kan Frede. Frede, gå tilbage i midtlane. Slå på nogle ting. Nå, Valder, kom her. Jeg er jo på vej. Det er mærke til, jeg ved ikke rigtig, hvad det hedder i virkeligheden, så jeg kalder dig bare dit gamer-name. Mit gamer-name? Så. Så kunne vi være den fine. Ja, i hvert fald. Så pusher vi top med den her, eller hvad? Og ignorerer, hvad hedder det... Objectives, altså top. Ja, vi har 20, så de er nødt til at gå op til bossen, og så kan vi teamfighte mod dem. Ja. De sukker nok hurtigt nok til 20. De er bare tæt på 20 også. Ja, men og de får fri land. Vi skal land her, mand. Tager vi dem bagfra? Tager vi det? Valder ikke med? Frede, går du deep? Ej, hvad sker der for mit op, der er det? De står for meget samme klumpe. Ja. Hvis du samlede helt over det, ja. Du stod samlet helt alene, eller hvad? Hvad er for langt væk der? Jeg var inde i action. Og jeg tager den igen. Du tager den, og så jeg tager jeg den til køsen. Ja. Til køsen. Køsen. Køsen, øsen. Hun er så meget skadet, hvor spot var gjort på deres forår. Ja, ja. Det kræftede mig hurtigt. Men det var lige ærgerligt, at vi blev fanget på den måde der. Nå, vi tager deres bot. Det var så... Nej, det tror jeg faktisk ikke, vi kan. Hvis vi bliver opdaget, så er vi lidt fri for. Jeg er kun to, og fem er fire. Ja. Lad os bare pushe mere, end man kan trække. Altså, deres boss er heller ikke op endnu. Jeg tænkte bare sådan, når vores egne respawner, men det kan vi jo ikke rigtig. Vi holdt din vogue klar, sådan noget gøjl, fordi vi... Vi skal lige passe på. To gange, det gjorde meget damage. Ja. Det er værd, man ikke skal gå ind inden to gange, tror jeg. Jeg går hjem. Det er kun se fjendens, de er helt sikkert nede på deres boss. Ja, så går vi derned. Ja, Lucio er på vej ned til bossen også. Nu må vi se, vi laver lige en peekaboo her. Ja. Peekaboo. Der er ikke nogen. De er kun... du skal have noget mere liv. De scoutede den også, den også bare. Magnus, det er farligt over, men så lidt de nuker rigtig meget, Magnus. Jeg kan ikke lide det. Så. Jeg pusher op. Hent jer top. Smadrer dem bare, eller hvad? Jamen, jeg kan jo ikke komme ind i det der. Ej, I var langt. Altså gutter, vi er lige nødt til at tænke over, at de har rigtig meget AOE, så hvis I går så deep, så kan jeg ikke rigtig følge med. Altså så bliver jeg bare cut off. Det er jo en vi kan bruge bare. Åh, ja tak. Ej, hvad laver Oriel? Ej, vi manglede Lame med. Bare lige... KT, han stak af med 4 hitpoints. Kan I gå boss? Det er for farligt. Vi tager bare vi kan ikke gå boss. Vi pusher ind top. Det må vi må... Plus vi vinder de her, så... Jeg sukker lige en smule i midlane. Jeg tager bot camp. Ja. Jeg hænger bare ud i min respawn death tingest. Jeg skal tease rigtig meget. Det kan man ikke gøre i en krig. Nej, du er bare nødt til at pisse i bukserne, William. Er det rigtigt? Ja. Altså, det har jeg lige gjort. That's the spirit, dude.
Hvor er de henne? De er nok på Boston, skal I se. Vi kan kun se Genki. Genki, ja. Jamen lad os gå ind til. Husk, vi kun er jer to lige nu, ikke? Ja. Jeg går bag Fred her. Men lad os gå den så. Gå den, gå den. Fuck tributen, så går vi bossen. Der er folk, der lige har taget missionaries derop. Nu ved de. Nu ved de, jeg er der. Ved jeg, er der. Ja. Men skal vi gøre det? Hvis ikke vi går bossen, så får de bare tributen gratis. Ja, fuck tributen, mand. Så er det den første, de får helt spillet. Det er faktisk rigtigt. Men jeg vil ikke gerne, at får det. Det er ud af det der. Og gratis. Ej, hvor er det irriterende det der. Jeg skal have noget beskyttelse herover. Ja, det kommer. Ej. Den her føling er blevet sat igen. Vi skal tilbage. Nå, enemy team er cursed nu. Ja, så vi fik gratis. Det er derfor, vi tabte kampen jo. Fordi vi var én person nede. Kan vi videre her? Ej, hvad? Hvorfor har han så meget liv? Eller så meget beskyttet? Vi burde skubbe bund. Der er mindre på. De tager virkelig meget skade, de har living bomb der. Ja. Og det har han lagt mere til, så han har taget den der opgave, som gør, at den bare bouncer uendeligt. Ja. Især fordi vi bare bliver ved med at gå ind i hinanden. Altså, der er ikke rigtig nogen, der opdager, at de har den på, det er som om. Jeg kan 112.000 kilo der. Ah. Men så lad os gå vores egen bøjs ned her. Vores egen? Ja. Okay. Hvad med bund fort, hvis vi kan det? Nej, det er lige meget. Det når vi ikke. Nu defender de. De skal defende rigtig meget, så tager vi bare vores egen boss. Så har vi den at pushe med. Tror vi kan vinde? Jeg begynder bare. Med boss? Nej, jeg tror faktisk, de er bedre end os Left King for her. Men deres score var kun 50% på CNHP, så hvis vi får en teamfart, så kan de ikke defende bossen. Jeg tror faktisk godt, bossen skal være. Skal vi jo passe på, at de lige kommer også noget? Jeg tror, vores boss kan pushe ret meget ind på kornet. Jamen selvfølgelig, hvis vi bare teamfarter, så kan det godt være. Vi går ned botlane. Enten tager vi deres boss, eller også så defender vi mod deres boss. Ja. Vi defender, cool. Nej, vi angriber. Angriber vi med vores egen? Ja, så vi gør det. Det kan vi godt. Går vi så bare midlane? Nej, alle top. Top med den. Top, okay. Fordi vi kan ikke vinde 5-5. Og vi skal lige huske på, at vi kan have Aurel og... Men vi kan ikke vinde 5-5. Det er bare meget farligt, det her. Det jamen prøv her, Frank. Det er mindre fejl nu, fordi vi har den boss. Og så bare lige vente til Aurel mangler, ikke også? Aurel mangler. Og han har brugt sin ulti, det er bare dejligt. Så nu gør vi det bare stille og roligt. Vi poker bare stille og roligt. Vi vinder, hvis vi skal hoppe ind på borgen. Faktisk, vi er nødt til at hoppe ind på kornen, gutter. Ja, her var du. Det var risky, men det var det værd. Det var det rigtige call. Det er derfor, jeg er team captain. Hvad? Sjældsigt. Okay, han havde så også lige 112 hero. Best in game, best in game, best in game. Invincible. 91. Det er faktisk Invincible. Ja, man skal bare ikke være venner med ham. Det er sådan, det er. Ja. Inven. Har der én ven? Én ven. Og så kan jeg slå, tak. For jeg synes, at din Sonya Blaze i det her game var sindssygt. Det er lige så kort. Det er så vildt ud. De her 30 sekunder, ikke også? Jeg kunne to! Hæft, det er godt. Jeg har 14 point for at blive på motion, men fuck sker der for det? 14 point? Altså, jeg mangler 14 rank points for at blive promotion game, så mit næste game, der får jeg... Hvis vi vinder, får jeg 14 point, og det er nej, men Fred, det ryger banken, jo. Og det er banken? Ja. Så ryger du bare det længere op næste gang. Ja, gutter, jeg har 6 wins ud af 8. Det er lækkert. Du siger to kampe til, så bliver du promoted, eller så bliver du yes. Og Fred, hvad ligger du på? Hvorfor har du ikke dit... Nå, du sølv, så gider du ikke have dit mærke på, eller hvad? Tag mig lige noget at drikke, så kommer jeg tilbage. Præcis.